Du skal bruge en agurk, sukker, eddike, peberkorn, en gryde, en skål og et rivejern. Hæld en lille kop kogende vand i gryden. Dernæst en kop sukker. En lille kop eddike. Og peberkornene. Varm lagen op under omrøring ved lav varme, til sukkeret er smeltet. Lagen må ikke koge. Sæt lagen på køl. Snit agurken i tynde skiver. Bland lage og agurkeskiver sammen. Afslut ved at røre det sammen.